tage til Danmarks hyggeligste festival, Samsø Festival, fra den 19. til den 22. juli. Du kan opleve Thomas Helmi, TV2, Kabak North, DAD, Clara, Flake, Blæst, Swan Lee, Annika Åkær, Malte Ebert, Jada, Casey, Birte Kær og mange flere. Se det fulde program på samfest.dk og køb din billet der. Vi glæder os til at se dig på Samsø Festival, Danmarks hyggeligste.